Oh, no. Og vi havde ikke flere af de der dæk der, så... En lille spær vip. Skal vi... Er det kun to gøder, vi har lånt derfra? Ja, det kan jeg lige... Folk synes altid, at Carl Johan var ekstra sjov. Er der mere, vi skal snakke om? Åh, jeg vil gerne lige laminere det. Ja. Det er den her. Ja, så må vi se. Hej Thank you.
shit.